Hej og velkommen til. Mit navn er Uffe. Dette er et abstrakt maleri, som i høj grad er processtyret. Det vil sige, at jeg har ikke en specifik plan. Man kan sige, at processen tager form mere og mere undervejs. Så mit afsæt er to skikkelser, som er intime sammen. Jeg bevæger mig over i noget abstrakt, noget organisk, og lad impulsen og farverne ligesom være udslagsgivende. Så man kan sige, den energi, jeg ligesom prøver at vise, den skulle gerne ligesom komme til udtryk i noget energi og noget impuls i højere grad, end at det skal ligne et naturalistisk eller et figurativt maleri. Tak fordi du kiggede med. Mit navn er som sagt Uffe Boesen. På min hjemmeside uffeboesen.dk kan du finde flere apparater og kurser og lignende. Tak herfra.